Hvad så, glæder du dig, Magnus? Bliver det godt? Ja, jeg glæder mig helt vildt. Jeg tror, det bliver super godt. Vi har lige haft redaktionsmøde. Jeg får en kanonopgave, og jeg kan bruge alt det, jeg ved og kan som politiker og som journalist. Jeg tror, det bliver fantastisk. Er det ikke bare fantastisk sådan, at DSB har strammet op og kører til tiden og sådan noget? Hvad siger du? Altså, jeg tager ikke DSB så tit, så jeg er ikke den rette at spørge. Men du vil godt ønske, at du kunne tage toget lidt mere. Det er jo noget af det fedeste, man kan bruge sit liv på. Jeg vil i hvert fald ønske, at de kørte noget oftere på de lange strækninger. Men det, jeg hører dig sige, det er, at de kører sådan set præcis så meget, du godt vil have. Det, jeg har oplevet, gør de i hvert fald. Men jeg ja, det du kunne tænke dig, det går lidt videre med, tror jeg. Og til den næste her, dig, du sidder også bare og siger sådan helt vildt jubelglad ud over at skulle med den kollektive trafik i dag. Ja, det er altid dejligt at sidde her og spille sin tid. Sådan noget som forsinkelser, det er jo sådan noget, der hører fortiden til. Det oplever vi ikke rigtig sådan for alvor mere, vel? Ikke så stor. Nej, præcis. Ja. Ja, det er sådan fint nok. Så... Det er fint nok? Ja. Næsten for fint. Altså, jeg tænker på rengøringsstandarden. Yes. Ja, det er helt vildt. Hvordan synes I, vi gik med Magnus som reporter? Altså, hvis man starter med Krastik-modellen, og siger, at man skal altid synes det modsatte af dem, man interviewer, så er det jo et 13-tal. Så gik det rigtig godt. Fordi alle synes, DSB er noget lort, at de aldrig kommer til tiden. Og der gik han jo totalt kontra på dem. Problemet er bare, at jeg lige har fået et opkald fra Presselogen, som gerne vil have, at vi kommer ind og forklarer, at vores praktikant stiller fuldstændig vanvittige subjektive spørgsmål, og han også er transportminister ved siden af. Han er praktikant hos os. Så den skal vi lige finde ud af, hvordan vi svarer på det. Så der er den dumpet. Ja. Så bliver det hvad? Mellem? Et jævnt 8-tal? Nej, vi er jo vilde med det. Ja! Yeah!